Nu skal jeg vise, hvordan man sætter det, der hedder TCP, Tool Center Point. Det vil sige, at TCP det er ligesom det, der er herude for enden af tråden. Når man drejer rundt, så skal man gerne være samme sted hele tiden. Vi skal også lave det, der hedder COG, som er Center of Gravity. Det vil sige, når man holder en grå knap inde her og bevæger robotten, jamen så er den sådan, i starten kan det godt være lidt tight og bevæge sig rundt med, og igen gå i violation, eller i nødstop. Og det kan man undgå lidt mere, når man sådan sætter en COG. Jo mere præcis man er med TCP, jo pænere bevægelser. Altså, man får altså selvfølgelig pæne bevægelser, men man er meget mere præcis omkring forskellige emner. Ved TIG er det også enormt vigtigt, at Wolfram, at man har det helt perfekte TCP for ligesom at... Ja, jo bedre TCP er, jo mere smooth er ens bevægelser. Godt. For at stille sit TCP, der skal man ind i det, der hedder installation, oppe i toppen heroppe. Så skal man ind i generelt. Og så er den, der hedder TCP. Når man skal lave sådan en TCP, så står der normalt her. Nu har jeg et par stykker her i forhold til, hvilken brænder jeg har haft på. Men normalt så står det bare på TCP her. Det man så gør, det er, at man trykker på plusset herovre. Og så kan man rename den herude. Så kalder vi den her, den kan vi kalde test. Men der kalder jeg det normalt, hvad brænderen hedder. Altså en METS, så kan man se det i en 22 graders, og der står et tal her, der hedder METS 572. Så det er en fin idé at skrive det ind i forhold til, brænderne de bliver lavet i nogle forskellige udstøbninger og udformninger. Om det er 22 grader, om det er en lige brænder, om det er 45 grader, eller der er mange forskellige. Så hvis man nu har forskellige brændere, man skal have af og på, jamen så er det simpelthen bare at lave TCP for hver brænder, man bruger. Nå. Det man så gør heroppe, det er, at man trykker på den her, den vinger med af som grøn. Så trykker på Measure. Så skal man så ind og trykke Set Point 1. Så skal man sådan, på de her borer her, på Sigmund-bordene her, der har man sådan nogle streger og nogle krydser og nogle huller. Hvis man så starter med at lave en cirkel omkring et punkt i forhold til et kryds, og man laver sit TCP derefter, så er man sikker på, at jo mere præcis man er i det kryds, jo bedre bliver det bare. Så det vil jeg starte med at gøre. Man kan både gøre det med programmeringsadapteren her, eller man kan gøre det med en tråd. Jeg vil råde jer til at bruge programmeringsadapteren, men jeg vil demonstrere at gøre det med tråden nu. Jeg holder en grå knap inde her. Jeg starter med at bevæge mig herom på den her side, fordi jeg skal om på den anden side bagefter. Det er sådan for hver 90 grader, man ligesom sætter sine punkter. Så jeg bevæger mig ned til det punkt, jeg ligesom har lavet en lille cirkel omkring her. Bevæger mig ned i krydset her. Trykker på OK. Så er der set point 2. Trykker på den. Så drejer jeg robotten her, og så finder jeg måske lige sådan en anden vinkel, jeg lige vil have den ned i. Men sætter stadigvæk min tråd eller et adapter der i akkurat samme kryds, altså samme punkt som før. Trykker på OK. Og hvis man lægger mærke til, så er jeg sådan nogenlunde i 90 grader. Det handler om, det er også bare at lave nogle lidt vilde bevægelser i forhold til at få den rokeret rundt og gøre det lidt sådan, sætte nogle lidt specielle punkter. Sæt på en 3 nu. Trykker på OK. Og så kan man se, at alle tre herude, de er faktisk grønne ud, så nu er det egentlig rigeligt, men altså, der kan man, hvis man trykker sæt, så kan man godt sætte sit TCP, men jeg bruger altid sæt på en 4 også for at være helt sikker på, at mit TCP er ligesom jeg gerne vil have det. Jeg holder en god knap ind igen her. Og sætter mit punkt. Trykker på OK. Og så trykker jeg på sæt. Så kan man se, så får man nogle værdier herude, som ligesom er
af det TCP, man nu egentlig har sat. Det man så gør nu, det er, nu har vi så sat TCP'et, den er grøn herude, den har vi vinget af der. Så går vi op og trykker Save. Så trykker vi Save Installation As. Nu har jeg en del herinde, men så tager man den installation file, man har her, der hedder RBS3000 MIG, eksempelvis. Og havde det nu været en TIG, så er der stået TIG i stedet for. Så stiller man sig på den, trykker på Save, og så overrider man Update Program. Så har man ligesom gemt TCP'et, så når man slukker og tænder robotten, jamen så husker den ligesom TCP'et. Vi skal så ind og sætte det, der hedder COG nu. Og det gør man egentlig i den, der hedder Payload. Der skal man ikke have vinken af, der har man bare den faste værdi. Det man gør der, det er, at man trykker på Measure igen. Så viser den sådan nogle former, man skal have robotten i form, for at det giver det bedst mulige COG. Altså jeg har min egen måde at gøre det på, jo mere væk og større bevægelser jeg laver, jo bedre bliver den, synes jeg, følelsesmæssigt i at håndtere robotten. Jeg trykker på Next her, trykker på Set Position, holder en god knap ind, sætter mit første punkt sådan her, eksempelvis trykker på OK, trykker på Next hernede i bunden, Set Position, ja, så undervejs der kan man jo komme til at gå i evaluation, så er det simpelthen bare at trykke på restart igen. On. Og start. Tryk på Exit. Jeg sætter faktisk bare mit punkt her. Det synes jeg var glimrende. OK. Tryk på Next. Så kommer den, hedder Position 3. Set Position. Holder den grå knap ind. Går lidt for vildt igen. Og det er bare sådan noget, der vil ske undervejs. Det vil også ske, når man håndprogrammerer noget. Det kan man hurtigt komme til at lave en for pludselig bevægelse. Indtil man lige får lidt feeling med det. Der er et punkt her, Position 3, trykker OK, trykker på Next, så skal jeg sætte den sidste position, Set Position, holder en grå knap ind igen, og nu går den så hen og stop igen, trykker på Restart, så melder den op fejl over svarsmaskinen, trykker jeg lige fra her, 1.49. Så siger den så recovery mode. Det vil så sige, at nogle gange så er det ikke altid, du kan få lov at aktivere robotten igen, for hvis du nu har været lidt for langt ude over bordet, eller for langt ud til kanten. Så nogle gange så skal man holde den grå knap ind og lige trække den lidt ind. Hvilket jeg skal her nu. Nu står der recovery mode. Holder den grå knap ind. Sådan her. Og så vil den lyse grøn dernede. Nå, jeg skulle sætte mit sidste punkt. Så trækker jeg den lige ind mod botten her. Og sætter, trykker OK. Trykker på the point. Og der kan jeg så ikke få lov at lave punkter, så må jeg lige gøre sådan her. Så kan jeg lige, hvis jeg så er ude
på en bevægelse, hvor jeg har lidt svært ved at få den ind igen, så kan man altid trykke de her tal her, så får man sådan en vinkel på selve robotten. Den her vinkel, de tal her, de her værdier, jeg skriver ind her, dem bruger jeg også tit i mine programmer til det, der hedder en hjemmeposition, fordi så ved jeg ligesom altid, at jeg har samme udgangspunkt, hver gang jeg laver et program. Holder den her. Så er jeg altid sikker på, at robotten bliver foldet ud. Således. Så kan jeg så trykke på OK nu. Så står der også OK heroppe. Trykker på Next. Så står der her en payload, 2 kilo. Og nogle CX og CY, altså nogle andre værdier hernede. Trykker på Finish. Så skal jeg igen op og trykke på Save. Save Installation As. Tag installationsfilen. Tryk på den. Save. Og Override File. Så kan man se, at den her der er en stjerne på, det vil sige, så har man det ikke gemt. Det er jo bare programmet, jeg ikke har gemt endnu, men det behøver jeg heller ikke at gøre. Det vigtigste er, at der ikke er nogen stjerne ud for den, der hedder Installation.